Hvis I kan lide vores video, så tryk på abonner-knappen under videoen og følg med. Hej og hjertelig velkommen til den her video. I dag er det sidste skoledag. Det skal fejres med noget blandt selv slik. Efter sommerferien skal jeg starte i første, og Avina skal starte i 0. klasse. Følg med. Yay! Kom så, Avina. Vi skal have god her blandt selv slik. Ej, er det nu? Ja, det er nu. Du elsker blandt selv slik. Ja. Er det ikke med at være? Nej, jeg tror ikke. Jeg ved, du skal trykke her. Nå, du troede, det var prinsesseslik. Nej, det er blandt selv slik. Ja, fordi man så kan blande selv slik. Ja. Åben posen helt. Nå, er det fordi, du skal drikke colaen? Der er flere slags, der er nye. De der har vi ikke smagt. Dem, har du taget de der? Dem der har jeg heller ikke set før. De her, de er også nye. Butterfly. Jeg tager de her. Hjernerne, der er Tag to. Har du taget dig, Liana? Du har ikke taget den her, eller? Jeg har ikke taget dig. Og de her, de er også gode. Alt sur slik er godt. Sissi kan godt lide de her. Savner vi Sissi for meget alle sammen? Vi tænker alle sammen på Sissi. Og Kiki. Man kigger på ikke noget blandt selv slik, fordi vi putter hende, før vi spiser slik. Ja, og man kan alle godt lide. Så, jeg har taget tre. Hvad siger? En mor, et barn, en far, der ser en butterfly, og butterflyen giver noget mad. Okay, så nu skal du sætte dig i skålen. Avina, nu skal du sætte dig i posen. Ej, hej, tager den der. Åh, de er også gode. Avina, før du tæpper flere. Ja, tak. Smid dem der ind. Jeg tror, vi skal have flere af det her. Den kan alle godt lide. Men den kan de også godt lide, ikke også? Og ikke? Det synes jeg godt lige. Dem der kan vi godt. Den her også. Har du taget de der nøgle, sur slik nøgler?
Og den kan vi også godt lide alle sammen. Ja, de er også gode. Jeg tror nok, vi har alt. Ikke også? Ja, vi har alt. Og du en lille baby. Åh, en lille baby. Så, skal vi gå og veje det? Den vejer meget. 700 gram. Ja. Kroner. Åh, det var flot. Så ligner det en gave næsten. Yes. Har vi vores gave? Ja. Så skal vi gå hen de små. Ikke os? Ej. Ja, nej, det kan man ikke. Man kan ikke åbne. Okay. Der er mange klistermærker. Der er klistermærker og tegninger. Hvad er det? Cupcake? Det er en bolle. Bolle? Forvandle mig om til en is, okay? Tada! Kan du forvandle dig til en is? Det tror jeg ikke på. Se selv! Oh my god! Og jeg skal ikke lave det! Oh my god! Men... Det er en vaffelis, eller er det bare en skålis? Det er vaffelis. Nå, okay. Er det den der rocketen? Må jeg se din rocketen? Hej hej! Kom lige til side. Nu er vi på vej til børnehaven for at hente de små. Følg med! Er det sjov? Hvad er det, du skal lave? At lege. Skal du lege? Vi tager den der fra. At lege, ja. Hvad laver du? At bare lege, ja. Du bare leger? Nej. Er vi busy? Er der nogen, der vil have slik? Vi får lidt tidlig slik i dag. Hvorfor gør vi det, Lena? Fordi det er sidste skoledag. Yeah. Ja, så Kiki kommer med. Ja, Kiki får lov til at komme med i dag. Den der. Ja, den der. Den er god. Lækkert. Kiki, kan du sige igen? Er det lækkert? Du er så dygtig. Hun har aldrig prøvet at få slik. Ja, hun plejer ikke for slik. Ja, fordi vi tænker. Hun er lille, så hun skal ikke have så meget slik. Så finder vi en fin. Det skal være specielt. Askepot. Askepot? Ja. Ikke igen askepot. Hvad skal vi have? Lille havfru. Det skal vi lige. Louis. Ja. Yeah. Vi besluttede, at hvad skal vi sige? Louis. Hvis I kan lide vores video, så tryk på abonner-knappen under videoen. Hej hej! Hej hej!